Velkommen til Tabu TV. I dag er vi på vej ind på Radio ABC Randers. Ja. Yeah. Men du har glemt din mikrofon, MJ. Du har smidt den væk. Altså, hvad fanden sker der? Så skal vi jo lave stumfilm, eller hvad? Vi kan ikke optage lyd. Kan ikke bruge den der? Jo, men det er ikke, når vi står alle sammen derinde. Og der er også en radiovært og alt muligt. Du har ødelagt det hele. Du har ødelagt turen. Tak for i år. Farvel. Fuck dig, MJ. Prøv at se, det er her, vi skal ind. Det er togkupéen, ikke? Her står en sindssyg vært der. Kan jeg vide, om det ikke er ham, der er radiovært? Hej, Emil. Hallo, velkommen til, dreng. Kom tak. Ind for mig. Tak. Jeg sagde, hvad fanden er det, du laver? Du går oven i fucking Rune Rask for suspekt. Du går oven i ham. Hvad fanden er det, der foregår? Nu er altså lige kendt din plads. Kan du overhovedet høre noget? Velkommen indenfor til en helt almindelig tirsdag eftermiddag. Der sker ikke det store, der er selvfølgelig noget ABC Getaway, lidt fokus på Taylor Swift senere. Nå ja! Det er fredag! Suspekt er i huset! Ja! Ja, præcis! Velkommen indenfor. Jeg bliver nødt til at stoppe, Gud, hvis jeg kigger bag jer. Der står simpelthen 11 medarbejderen. Jeg håber, hun lavede den der. Lige at slikke på hovedet. Jeg var klar med den her. Vi skal også snakke om musikken, den nye musik. Fordi at kort efter I spiller i parken, så kommer der et nyt album. Ancient Aliens. Og kæft en titel. Ja. Altså det er jo radioverdens værste varer, der skulle sige det højt. Vi snakker med en, som ikke kunne finde ud af at sige Aliens. Han sagde, jeg ved ikke hvad han havde sagt, men jeg forstår det. Ancient Aliens. Jeres 8. album. Hvordan har det været at lave det her album? Det var fedt. Det har været fedt. Det har været til sidst har der været en hurtig proces, og det sidste år gik sådan ret stærkt med at få nummer i kassen, virkelig. Så det var ret fedt egentlig. Var det fordi, at I tænkte, okay, vi spiller i parken, vi skal have noget at følge op med, eller hvad man skal sige? Nej, vi brugte bare de to første år på ligesom at varme op. Vi har lavet utrolig mange numre op til det. Ja. Og så var det ligesom om, at vi fik eksekveret det, vi gerne ville inden for det sidste år. Fedt. Fantastisk. Det er ligesom, at vi finder ind til lyden, fordi ja. Alle de andre sange, de lød lidt som det, vi havde lavet før, og vi ville gerne have med noget, der ikke bare lød som den store spand vand. Ja. Ja. Kraftedeme et godt album, boys. Tak. Tak skal du have. Tak, fordi I kan kigge forbi ABC eftermiddag. Det var en fornøjelse. Tak fordi I måtte, mand. Ja, mand. Skal vi ikke bare gøre det samtidig med næste uge? Jo. Ja. Hey, du ser Tabu TV. Mit navn er Emil. Suspekt har fandme lige været på besøg her på Radio ABC. Det var fucking vanvittigt. Ja, like, subscribe. Hvad fanden er det, I plejer at sige, boys? Nej, det hele, fuck det hele, mand. Tryk på klokken. Alt det der. Det bliver sindssygt. Nu er jeg op at køre. Han har fået mig helt op at køre, ham der Emil. Der findes jo kun én mand, der er vildere end Lasse Sigismund, altså, som er gammel radio-DJ på Albertslund. Og han kommer her. Hvad handler det om? Det handler om at have det vildt. Så er det mig. Så skal du sige noget. Jamen, de siger jo, jeg er sindssyg. Altså. Det siger de. Og det er en tydelig... Nå, velkommen i min lille butik her. Tak. Ej, hvor hyggeligt. Det er da lidt hyggeligt. Tag det, du andre en tandbørste og 5 breezer. Vi er ude for at købe en ny mikrofon til dig, MJ. Nu har du fundet et sted, så nu må vi jo gå ind og se, hvad du har. Om du overhovedet har nogle penge til at købe lortet for. Du får fandme selv lov at betale det. Okay, jeg har aldrig set så stor en printer før. Hvor er det, du har taget mig hen? Men tak. Hvad skal der stå på fakturaen? Nu føler jeg, at du sætter mig i en rigtig dårlig situation, hvor det er, at jeg skal betale. Ja. Okay. Okay. Jeg står og får den sygeste ting kørende her, fordi du er... Så er det gang, du står og sætter chefen på plads. Altså, hvad fuck er det, du laver? Jeg tænker lige, om der er et eller andet sådan tjeneste, eller en ventjeneste, eller noget, du kan måske gøre. Altså, vi gør altid.
Det er simpelthen. Andreas har fået venner. Han står lige og snakker over på byggepladsen. Ja, der er et eller andet med ham og håndværkere. Kom, Ben. Hvad er det, du tænker? Nogen måde. Hej. Hej, Anton. Glæder jeg til at møde den? Ja. Har I mødt den, eller? Nej, ikke nu. Vi har lige købt snaderne. Ja, vi har lige prøvet at kigge lidt børneopsparing. Vældig gutter, og nogle flot til natur. Er det første gang, du har mødt den? Det er det. Jeg håber ikke det sidste. Det er pisse fedt. Ja. Jamen, vi skulle da i Aarhus. Jeg bor nemlig i Aarhus. Dejligt sted. Super. Det er super, fordi jeg var her. Danmarks måske ældste badebutik. 50 år, han lige var. Hold da kæft. Se nu der. Jeg sniger mig lige forsigtigt rundt, uden at tabe noget. Hey, Emil. Er det dig, det der? Jamen, jeg har sgu taget, nu har jeg taget hul på det her. Nå, så sagde jeg. Mhm. Nå, jeg begynder at fejre det. Ja, jeg kan opstå, det er også noget en kø, du har skabt. Der er jo kø, som I... Nej, ikke det kø. Den er helt ude på gaden. Jamen, det er jo vores, faktisk vores første album. Det er vores første album. Fra 1999, du. Ja, nej, altså. Ja, jeg skal det. Ja, det er fint. Det er fint. Det er Bjørn, han har alt. Bjørn har alt. Ja, det er fra før... Priminokte. Det er en promo. Priminokte. Det var en promo. Og der var også en promo på X-Lo, der startes. Hvor der lå fat. Den her. Jeg låner lige den her. Skal du bare se. Det her, det lavede vi 2003. Altså, da vi sendte ud sådan... Noget tid før Indeslukket og Stars kom. Jeg tror måske, at nogen købte der fra 2002, den her. Hold da op, mand. Jeg tror slet ikke, at jeg har lavet så meget. Mange ting. Altså, jeg blev sådan, først en rigtig big back fan efter det her album, ikke? Ja. Så skal I tænke på den stakkels, for jeg stod og ventede på, da han så jer på Roskilde. Ja. Jeg var jo med for at se McCartney. Nå ja, og så bør du blive. Ja, så kom 4 om morgenen. Ja, Paul McCartney's folk, de gik altså lige en ekstra time for at tage gulvet af, som vi ikke måtte bruge og sådan noget. Altså, vi sad også sådan, hvad sker der sådan noget eller hvad? Det var sygt, men det var fedt. God aften. Men fedt, så blev du tvunget til at blive der. Fedt. Det var altså lige ude nu, hvor vi har fået lov til at spille parken, så var det den koncert, der var jo banebrydende for os. Og der var I simpelthen med. Kæmpe fedt, mand. Det er smukt. Du mener det. Det er godt nok vildt. Jeg tror måske, muligvis, at du har den største suspektsamling overhovedet. Nå. I Danmark. Ja, okay. Altså, hvordan har du tilmusket dig alt det her? Har du været hjemme og røve min mormors kælder? Og... Er du i chok, Emil? Helt vildt! Fod dominansen i jeansen fra Ibiza, gør jeg kratte rundt i loftet. Det koster noget. Pikser man af. Der var den. Og som næsten er mere Midnight Marauders. Altså det er jo faktisk på den periode, at du begynder at sige det rigtig meget. Ja, jeg kan ikke huske, hvor det kom fra. Fart på helt varm. Helt går, drog ned i larm. Skal der musikvideo ind? Så mig til månen i varm. Lige stålet i flag. Syd, vand og ambitioner. Syd samtaler, beskidte reaktioner. Selv på løb og løb og går ned ad ryggen. Glædte stinger, slanger sig af hunden. Ej, så det var så, jeg rullede du sådan kondomen på. Det er samarbejde. Tak for det. Så tak. Det er helt sandt. Ja, lige måde. Tak. Hej. Nå, han er rigtig job på mig nok, hva'? Jeg har lige været tænkt, at jeg har fået det der fad stående ved siden af sig. Ja, det skal jeg bruge. Hej. Kom. Det er vi også. Det er fint, der finder os en fælles. Perfekt, så vi er samme båd. Ja, men det er egentlig fordi, I godt pakker os penge, at vi har ikke købt noget. Vi vil kysse bare. I er fucking nice, og vi vil med jer, og vi er gerne noget bare hilse på jer. Det var lidt en morning med. Man kan også bare streame os, hvis man gerne vil høre det. Vi tager lidt billede hurtigt. Ja, ja. Skønt. Fedt. Tak. Tak. Hvad kan vi så hjælpe jer med? Et kys på kinden? Ja, for eksempel. Ej, det vil vi gerne. Lad os snakke.
Så for satan. Nu går det amok. Altså, jeg siger bare, at vi har stået svedt her i 100. Vi er bare lidt nervøse. Men vi har også lige sagt tak for sidst. Vi var også i parken. Mega fedt koncert. Vi kommer alle de steder, vi kan. Vi elsker jeres koncert. Har I egentlig mødt dem frem og frem der? Ja, faktisk mange gange. Hej det. Ja, det har vi. Det er anden gang, vi kommer ind nu. Nå, vi har mødt dem i dag. Nej, det går way back. Altså, jeg tror, jeg var til første koncert i Lyse Grøn i 12 eller 13. Jeg kan ikke helt huske det. Okay. Ja. Der er sket magic der. Er et dumt svin, og skal brænde op i hænden. Tak. Ej, jeg vil bare sige, fed koncert i parken. Tusind tak. Det var halvdelen af alle set. Tusind tak. Hvem var ikke med? Jamen, det var halvdelen af Danmarks befolkning, der var med. Halvdelen af Danmarks befolkning, og så I var der. Fedt. Ja, jamen, det er det, jeg altid har sagt, altså, men snooze you lose, motherfucker. Ja. Og I var ikke pakket med, selvfølgeligvis? Jo. Nå, nej, selvfølgelig. Det var vi også. Det var til grønt koncert i gang. Og så kom I på, jeg kan ikke huske det mange år siden, og jeg sad i min havestol, og lige pludselig kom der også. Var det sutter op en slap, eller jeg ved ikke, eller og så var der en, der smed bukserne, og så fik jeg en pæk i hovedet. en eller anden fremmed pæk i hovedet. Var sådan noget, der mener en fest. Til det var bare suspekt. Jeg glæder mig til at høre den i. Jeg har overhovedet ikke hørt den nu. Det er lidt mere sådan elektronisk. Det er sådan, vi kalder det sådan lidt dark disco i virkeligheden, tror jeg. Eller sådan dark techno, eller sådan, fordi beatsene, som Rune laver, er sådan, det er uptempo beats. Men det er med sådan den der gode, suspekt, du ved, kælder-vibe, som det er. Kan jeg ikke få dig til at skrive, fuck at være en mønsterborger? Jo, det kan du være med. Er det noget, du skal have tatoveret på? Ja. Og du havde memoir på hånden der? Ja, memoir, og så har jeg sovset ind i livet hernede. Ja. Ja. Det var fedt. Ja, okay. Vi har jo venindetatueringen her. Ja, ja. Tak for det fede. Sådan der. Jeg har knivet til den her. Sygt, altså. Altså, har du selv siddet og skrevet den? Ja, vi har sgu selv siddet og lavet den. Det var inden man fik råd til tatueringen. Ja, det vildt, altså. Hvad så, mand? Hej. Hej. Kom og se. Hej, lige måde, mand. Vi kan sgu ikke stå i kø, så vi lige måde drikke nogle bajer. Ja, det er da dejligt. Vi har faktisk været så frække at tage noget med til jer. Ja. Vi hedder Plague, men vi spiller sådan dødsmetal. Fedt. Så de har taget deres merchandise med. Vi har taget en masse merchandise. Nu må vi vælge et stykke. Et stykke merchandise. Vi tager sgu bare, hvad I har lyst til. Vi har lige fået lavet noget. Vi lige fået lavet. Er der t-shirts også? Der er t-shirts, der er crewnecks. Og der er longsleeves. Altså, det er næsten pinligt, når vi er ude at spille, fordi... Ja, præcis. Ja. Vi har alt for meget, egentlig, i virkeligheden. Det er fedt. Det er en god start på ja, jeg også. Jeg tror, vi er meget godt med på siden. Fuck jammeloven bagpå, der. Er den her, der er large? Med kebaben. Med kebaben på? Har du en kebab i large? En kebab i large? Som du plejer at sige, det her liv, det bliver ved med at give. Ja, altså, det bliver ved med at give. Det er en investering, ikke? Jo, det er en investering. Det kommer, vi behøver slet ikke. Du ved, folk er sådan, om kan det godt blive vildere? Sådan, prøv at det er lige blevet fucking vildere. Ja, nogle af de unge mennesker, der står bare, tak fordi I kommer ned. Bro, vi står fordi det er mega fedt. Altså. Ja. Nu kommer ind, og der er 10 gange så fedt. Altså. Nu kommer den helt ægte Jyllands ting her. Ej, den er fed. En enkelt vers. Åh, den er fed, den der, mand. Er det ikke hårdt? Ej, nogle stykker af den. Ja. Er det broderet på? Ja, det er faktisk fed. Den er fucking fed. Det er totalt hårdt. Det er totalt hårdt, det her. Det er lige, Selina og en eller anden, der skal ud og købe motorcykel, ikke? Det var dejligt. Er det første gang, du møder dem? Ja, den er så fed. Var det godt? Ja. Ej, så fantastisk. Men der er helt flabbergastet. Er de søde nok, eller? Ja. Nå, nå. Virkelig. Man kunne bare snakke med dem. Helt frit. Har jeg fået signeret dem, eller hvad? Hele pisset, ja. Det var fucking fedt. Det var virkelig fedt.